Hos brødrene Madsen og Sønny Haslev er der ingen tvivl om, hvor Thomas og Henrik har deres fokus i virksomheden. Det er det største aktiv, vi har i vores virksomhed, det er plantavlen. Og den styrer vi jo i princippet efter bundlinjen. Og det er bundlinjen, der styrer, hvad vi gør. Og netop planteavlen er grunden til, at Thomas og Henrik i dag har stor succes i virksomheden. De får foretaget DB2-tjek hvert år, så de kan holde øje med både udbytter og resultater på afgrødeniveau. Og det har haft stor gavn for dem. Jamen, vi valgte at være med i DB2 for at ligesom se, om der var noget, vi kunne gøre bedre. Vi havde jo en mening om, at vi var gode, men så kan man jo også blive pillet lidt ned, når nu man kommer ud i hjørnerne og krogen. Og på den måde, så giver det et stor klarhed over, hvor vi skal sætte ind den. Fordi alle de gode marker, dem kender vi jo godt jo. Det er jo mere alle de steder, hvor vi kan højne bundlinjen. Og det er jo de dårlige marker, der skiller sig ud. For eksemplet fra 2020 synes jeg er godt med vores 100 hektar raps. Cirka 100 hektar raps. Der har vi 30 hektar. Der er cirka en tredjedel, der giver for lidt. Vi var godt klar over, at den kan mindre. Vi var også godt klar over, at den kan lidt. Men vi blev måske overrasket, da vi så på vores DB2 bundlinje, at vores raps kun havde givet 4 tons, lige knap 4 tons, tror jeg det var, i gennemsnit. Og den havde vi ikke lige set komme, at en mark kunne trække et gennemsnit så meget ned. For de andre marker, de gav rigtig godt, og vi var egentlig glade for vores rapsudbytter. Men så får man syn for sagen. Og så får man vredet den lidt op i hovedet og siger, det her det skal ikke ske igen. Vi må ud og kigge på dræn på den mark og sørge for, at ikke sådan et mark, sådan en dårlig mark gentager sig andre steder i vores drift. Jamen, som Thomas og Henrik her siger ude på Brødrene Madsen, DB2 er jo et værktøj, vi bruger til at matche bundlinje med de andre, der er med i DB2 til. Men det er også et værktøj, vi bruger til at måle management, hvor dygtig er man som håndværker. Vi i første omgang måler jo på udbytte, kigger ind på, hvilke stykkeomkostninger har vi, og tager vores maskinomkostninger for sig. Det gør, at vi har et super værktøj til at finde ud af, hvor dygtig er den enkelte planteavler i forhold til naboen eller i forhold til forbedringspotentiale. Ude i Brødrene Madsen har vi arbejdet på deres afgrøder og deres udbytte. I forhold til græsfrø er de jo suveræne. I forhold til deres vintervede ligger de rigtig godt til os. Men de har været en lille smule udfordret på deres vorafgrøder, blandt andet vorbyg. Vorbyg har vi arbejdet med, at der skulle placeres noget NPK-gødning. Netop fosforen har haft stor betydning for udbyttet. Det kender vi også, det er dokumenteret. Og det har vi i 2020 kunne se som et positivt udslag på bundlinjen. Netop vorbyg, hvor der netop er et forbedringspotentiale, hos Brødrene Madsen, der kan vi så bruge fraktinanalysen. Der går vi ind og kigger på, hvilket forbedringspotentiale, eller hvor god er man ligesom i forhold til sine kollegaer. Hos Brødrene Madsen, der er de her 7,3 tons jo stadigvæk en vigtig brik i at forbedre sig. Og hvis man kigger netop på fraktinanalysen, så er der jo et forbedringspotentiale på 67%. Derfor synes vi også, der er plads til forbedringer, fordi vi skal ikke falde af på, at vi ligger godt. Og der er jo netop, som min far nævner, de hjørner og kanter, vi ved, hvor der lige mangler lidt dræn, drænen er for dårlig. Det er i hvert fald et typisk problem, vi ser. Hvis ikke vi har styr på drænene, så falder det ud. Og vi kan jo også se, som jeg lige nævnte før, i vores DB2-tjek, der er også afsætningspriser. Det er der ikke i første omgang, der er ingen priser på, men når vi laver afslutningen på DB2-tjek, så kommer der vores aktuelle priser på. Og der kan vi jo så se og må kigge ind og sige, jamen vi er måske lige knap gode nok til at sælge på det bedste tidspunkt. Og der har vi lidt at lære, og hvis der er noget, vi har haft glæde af, synes jeg, så er det øget fokus. Det giver øget indtjening. Sådan er det bare. Det er en eller anden logik, vi alle sammen har om i baghovedet. Når vi fokuserer på noget, så får vi også et bedre udbytte. Vi konkurrerer også en lille smule med os selv, og vi vil også gerne prøve at hæve og hæve. Ja. Og den vej rundt,
virker DB2-tjek også. Vi får en egen lille konkurrence ind i os selv, der siger, at vi skal rettidig med sprøjten, vi skal rettidig med såning, vi skal rettidig med det hele, så vi undgår, at der er en mark, der falder ud. Det er nok det, at DB2-tjekket gør den største gavn. Og netop den konkurrence har vist sig at være meget gavnlig hos Thomas og Henrik. For trods de enkelte udfordringer med dræn og vorebyg, går det faktisk rigtig godt i planteavlen. Så er de jo hamrende dygtige håndværkere, Thomas og Henrik. Og hvis man kigger på deres andre afgrøder, så ligger de jo rigtig godt til. I forhold til DB2-tjek i det samlede billede, så kan vi jo bruge det værktøj nu til at se den udvikling, de har haft fra 16, 17, 18, 19 sidste år og så til i år 20. Og det er jo fedt at se, at der er nogen, der arbejder så intens, som de gør derude, netop med deres viden om bundlinjen, bruger det i praksis, de er dygtige håndværkere, bruger det know-how, de har, og så performer så godt, som de gør i år. De har jo flyttet sig fra at måske ligge i en middelklasse til nu at være blandt de 25% bedste. Det er godt gået.